Det var Jonathan, der kom først til Nangiana. Jonathan sprang ud af flammerne med Karl på ryggen. Og Karl klarede det, men ikke Jonathan. Kære Jonathan Leon. Da Jonathan blev begravet, holdt hans lærerinde en tale med graven. Hun sagde, at han burde have heddet Løvehjerte, ligesom den modige engelske konge, Richard Løvehjerte. Karl var for syg til at være med til begravelsen, men han blev glad, da han hørte, at lærerinden kaldte Jonathan for Løvehjerte. Men Karl kunne ikke lade være med at være bange. For tænk, hvis nu der slet ikke fandtes noget Nangiana. Tænk, hvis Nangiana bare var noget, Jonathan havde fundet på. Kommer flyvende fra Nangiana og sidder der som en snehvid due i vinduet. Så var det altså sandt, det med Nangiana. I Nangiola. Og Kirsebærdalen. Så sidder Jonathan nok nede ved floden og fisker, når jeg kommer, tænker Tvibak. Nej, så er jeg ikke bange mere. Hils i Nangiala. Jeg kommer snart.
se, jeg kan svømme. Ja, selvfølgelig, siger Jonathan. Du er jo i Nangijala nu. Du sagde, at i Nangijala var der eventyr fra morgen til aften, siger Carl. Kan du huske det? Men her virker det så fredeligt. Ja, siger Jonathan. Men der findes eventyr, som ikke burde være til. Men vær ikke bange. Husk, at nu hedder du Løvehjerte. Tvebak Løvehjerte. Ja, vi må nok hellere kalde dig Carl. Ellers griner de bare af dig. Det her er min bror, Carl Løvehjerte, som nu er kommet. Ham skal I være flinke mod. Nøjagtigt lige så flinke, som I har været mod mig. Præcis lige så snelle, som I har været mod mig. Ja, vi to skal nok blive gode venner, siger Kromand. Du og jeg, vi skal nu blive lige gode venner som Jonathan og jeg. Jeg hedder Jossi, men man kalder mig for Guldhanen. Og mig kan du altid komme til. Nu kan du komme til, når du vil. Glem ikke det, Carl Løvehjerte. Og kom så og få noget med. Nu skal du få noget at æte. Kom. Brevet er der i morgen tidlig, visker Sofie. Jeg kommer, siger Jonathan. Hende der Sofie, siger Carl. Hvad er det med hende? Hvad er det for noget særligt med hende, da? Ja, sagde det da. Vi kalder hende for duedronningen. Duedronningen? Jonathan, var du en af Sofies duer dengang, da du kom til mig? Ja, siger Jonathan. Det er kun Sofies duer, der kan flyve gennem himlene, så langt det skal være. Og det er kun dem, der kan komme ind i Rosendalen. Rosendalen? Hør nu, siger Jonathan. I Nangijala er der to grønne dale. Det her er Kirsebærdalen, og derovre bag bjergene, der ligger Rosendalen. Rosendalen har Tengil og hans sorte ryttere i roret, og han har gjort dem, der bor der, til sine slaver. Men Sofies hvide duer flyver frem og tilbage over bjergene med breve.